Så har vi den tredje mulighed, og det er den, I kender, og det er den, I er skolet, I er trænet, I har været på kursus, I er læst om osv., så der er jo ikke noget nyt i det. Men det skal alligevel understreges, at den faglige tænkning, det er jo, at når man står over for problemskabende adfærd, at man tænker, det der, det er udtryk for noget. Jeg ved ikke lige på stående fod, hvad det skulle være, men jeg ved, at det er udtryk for noget. Altså, der findes jo ikke mennesker, der er adfærdsvanskelige. Altså det hører jo sådan til den her med at vende afmagten ud, at man sådan ligesom, og så er du der helt vanskelig i adfærden. Det er der noget, du er. Men det ved vi jo godt, når vi tænker fagligt, at det findes ikke. Det kan man ikke være. Man kan udvise en problemskabende adfærd, men det er jo udtryk for noget. Fordi jeg har jo tænkt en del over, at nu har jeg undervist det her med problemskabende adfærd i mange år efterhånden. Og jeg må altså evaluere med mig selv og konstatere, at jeg har aldrig nogensinde haft problemskabende adfærd selv. Aldrig er det sket. Og det er jo lidt fascinerende faktisk. Og der er måske en enkelt eller to også i det her rum, som tænker, det kender jeg godt. Jeg er heller aldrig... Det er heller aldrig problemskabende. Det er altid de andre, det er helt galt med. Og det er der faktisk en vigtig pointe i, at vi synes jo aldrig selv, at vi har problemskabende adfærd. Hele det her begreb, det er jo et begreb for en adfærd, som vi ser hos andre, at der er noget med dem, som giver nogle problemer. Og vi er nødt til at have begrebet, fordi vi er nødt til at kunne beskrive, når vi rent faktisk støder på problemskabende adfærd. Men der er bare en slagside i det, fordi at man som menneske aldrig nogensinde selv siger, hold nu op, hvor har jeg været problemskabende her til formiddag. Altså det vil man aldrig nogensinde tænke om sig selv. Og det er jo problematisk, kan man sige. Men der er en vigtig pointe i, at man jo som menneske altid selv oplever at reagere rimeligt. Det gør jeg. Jeg reagerer kun rimeligt. Indimellem på nogle meget urimelige situationer, eller nogle meget urimelige krav. Eller nogle gange kan man være en hel stime idioter, og så bliver man nødt til at nævne det. Men det er den tænkning, vi skal bruge, når vi så står over for problemskabende adfærd. At vi synes, det er problemskabende. Det er os, der siger det. Men det her menneske vil selv opleve, at det var da jo fuldstændig rimeligt. Det var da det eneste, jeg kunne gøre. Hvad skulle jeg ellers gøre? Det er da det eneste, jeg kan gøre i den her situation, hvor der er sket sådan og sådan, og så kommer det til at ske sådan og sådan efterfølgende, så er der nødt til at reagere på den her måde. Og det er det, vi skal prøve at interessere os for. Det er måske der, der alligevel skal være lidt Sherlock Holmes i det. Fordi det, vi jo så skal lede efter, når vi står over for problemskabende adfærd, det er at vide, hvad der kan være af årsager, og at vide, hvad der kan være af formål med, at det her menneske opfører sig på lige præcis den her måde. Der vil altid være nogle årsagssammenhæng. Der vil også være nogle formål med at gøre, som man nogle gange gør. Og der kan man jo opstille tusinder, og er der tusinder af forskellige hypoteser om, hvorfor et menneske gør sådan her. Man kan jo ikke lave en facitliste, der hedder, at folk, der kaster med ting, vil altid forsøge at udtrykke sådan og sådan. Hvorimod folk, der isolerer sig, er altid ude på at udtrykke sådan og sådan. Eller folk, der har et alkoholmisbrug, det er altid fordi sådan. Det vil jo altid være vidt forskelligt, fordi de mennesker, vi arbejder med, er så vidt forskellige og har meget, meget forskellige livserfaringer, som de jo trækker på det bedste, de kan med det hjernevæv, de nu rent faktisk har tilbage. Og det er jo det, vi skal prøve. Vi skal prøve dels at lede efter nogle årsager, som nogle gange kan være at finde direkte i demenssygdommen, altså direkte i de kognitive vanskeligheder. Hvor det kan være initiativsvækkelsen, det kan være den manglende erkendelse, det kan være den nedsatte evne til at kunne hæmme impulser, hvor vi jo kan se, jamen det er jo bare det. Altså grunden til, at det her menneske spørger igen og igen og igen, det er fordi han ganske enkelt ikke kan huske, at han har spurgt. Eller han kan måske huske, at han har spurgt, men så kan han ikke huske svaret. Så derfor så bliver han nødt til at spørge igen. Altså det kan jo bare være det, der er årsagen, og intet andet. Nogle gange så er det jo fordi, der er et dybt ubehag. Altså man har smerte, man har uro, man har et eller andet, som forårsager, at man er nødt til at reagere på den her måde. Andre gange så er det jo fordi, vi stiller for store krav.
fordi vi forventer for meget, eller lægger for mange aktiviteter oven i hinanden, eller bliver vi for længe, eller hvad vi nu finder på, jamen så kan vores strategi jo være med til at være årsagen til, at folk de reagerer, som de gør. Men nogle gange er der jo ikke nogen årsager. Nogle gange så kan vi ikke finde ud af, hvad skulle det komme af. Det er der, hvor vi får sådan en følelse af, at det kom som et lyn fra en klar himmel. Fordi vi kan ikke se, hvad var det. Der var jo ikke noget strukturbrud, der var jo ikke noget stress på, der var jo ikke noget, som var anderledes. Der var jo, vi kan ikke finde noget, der gik forud for. Men det er jo fordi, nogle gange er der et formål. Og et formål, det er forstået som, at nogle gange så reagerer vi mennesker på en måde, fordi vi har en erfaring med, at når jeg gør sådan, så plejer der at ske det her efterfølgende. Der har jeg alligevel mødt en del demente, som har fundet ud af, at hvis man skal tisse, så er der rigtig meget, der holder op. Og det kan være en rigtig god strategi. Hvis man er i en aktivitet, eller et måltid, eller et eller andet, som simpelthen er for svært, jamen så det med, at man skal tisse, så får man lov til at komme væk. Så det kan jo være det, der er formålet, at man får lov til at komme væk fra noget, der er for svært, eller man får skiftet, eller man får gjort et eller andet andet, eller man noget. Og det er jo så der, hvor det bliver rigtig svært for os at regne ud, hvad det rent faktisk er. For der skal man kende mennesker godt, for at kunne regne ud, hvilke formål kunne der eventuelt være. Det er langt lettere at opdage årsagerne, fordi det er jo noget, der er gået forud for. Så det kunne vi jo måske være heldige at observere os ud af. Men det her med formålene, det kan altså være noget vanskeligere. Der er kun, hvis det er sådan nogle helt faste adfærdsmønstre, noget, der går igen og igen, så kunne der godt være nogle muligheder for, at vi kunne lure det. Så det kan jo være alle mulige ting. Det kan være, at man forsøger at fjerne noget stress. Man forsøger at minimere nogle krav. Man forsøger at lindre sin smerte. Man forsøger bare at gøre et eller andet, fordi der er ubehag i kroppen, eller hvad det nu kunne være. Og det er jo det, vi skal prøve at lede efter. De her forskellige årsager, de her forskellige formål. Fordi det er jo egentlig ikke adfærden i sig selv, der er interessant. Det er jo det, der ligger under neden. Altså hele grunden til, at folk er nødt til at reagere, som de gør, det er det, vi skal interessere os for. Fordi det var så måske her, at der var noget, vi kunne gøre anderledes.